De næste par øvelser, de er leveret til jer her hjemme fra min egen lejlighed, så velkommen til. Vi skal i dag lege med en variation på planken. En op-ned planke. Fordi vi skal ligge i planken. Tænk på nogle af de samme ting. Spænd godt i mave, spænd godt i baller, men samtidig skal vi bevæge os op på strækarmen, så tilbage ned og ligge på albuerne i den her planke. Så nu får I lige at se nu her. Så jeg starter ned i den almindelige planke. Spænder godt i mave, spænder godt i baller hernede, og som sagt, så skal jeg så kravle op på stræk der, og tilbage ned og væk i plank. Så du er op ned i planken.